Og 1, 2, 3. Det er ikke til at holde ud. I kalder mig for høje Gud. Små englebørn har aldrig været min stil. Tio, hvad snakker du om? Så nu knæler de igen. Vi bliver tilbedt, gamle ven. Det er da skønt, så tag nu bare og smil. Bare smil. Tag nu og smil. Og min Gud, det har at være en Gud. Vi skal rigtig stå for skud. Bliv helliggjort, trods vores renommé. Og hengivenhed og føde. Bliv prist i salmesang. De er rørende og søde. Der bliver messet dagen lang. Jeg er et blot symbol og tvangsindlagt som et idol. Og hvis de siger, jeg er en gud, så er jeg det. Og hør, hvis vi bakker ud, tror jeg, de bliver sure. Jeg kan se os blive opfrød med en dold. Du siger noget, det er godt tænkt. Så vær en gud og æd dig glad. Eldorado på et fad. Tak, du. Man skal ikke sådan skuffe folk. Skuffe i folk. Det skal man ikke. Nej, min ven. Det må at være en gud, men det kunne blive vores gennembrud. Pris dig lykkelig, hold dig til, hvis du er vis. Så vær nu vis. Vær symbol på det perfekte. En legende og en kult. Deres ros er vaskeægte. Der bliver masser af tumult. Det kunne hurtigt blive en vane.